Her har vi de to supermænd, Mikkel og Coach Kupti. Hvad så, er I klar til næsten 24 timers rejse her? Fuldstændig. Alt er klar. Vi glæder os til at komme afsted. Hvad siger du, Nikolaj? Skal vi bare derover og foreslå den lange flytur, og så komme over på hotellet, hvor vi skal bo. Okay, tænker I på kampen nu, eller hvad? Nej, ikke rigtigt faktisk. Okay, jamen så tager jeg lige og smutter op ad trappen af jer, ikke? God tur. Tak.